I foråret 1944 undergår Theresienstadt en forskønnelsesproces, fordi repræsentanter for Røde Kors og den danske centraladministration har fået lov til at komme på besøg og se på forholdene for fangerne. Istandsættelsen af Theresienstadt skal fremstille lejren som et sted, hvor fangerne har det godt. Det var Røde Kors, der skulle komme og besigtige Theresienstadt. Og i den anledning, der blev der jo en heftig forskønnelsesproces af byen. Det gik så langt, som da man vaskede træerne af den rute, som kommissionen skulle køre. Man havde lagt en bestemt rute, hvor de skulle gå, så de skulle se, at der så pænt ud, og der var nydeligt og rent og pænt. Og dem, som var meget afmagret og som så dårligt ud og havde tabt så utrolig meget, de fik ikke lov til at være i nærheden af kommissionen. Og der blev en pussen og en malen og en vasken af fliser og maling af huse. Og nu ville skæbnen så, at de også skulle til Rathausgasse, hvor jeg boede på det tidspunkt. Vi var i den anledning blevet flyttet fra barakkerne, fordi det skulle se ud, som om vi havde det så godt. Det var stenhus i stuen af første sal, så det så lidt pænere ud. Man fik gardiner og potteplanter og jeg ved ikke hvad, og møbler. Det blev så stillet op, og så boede jeg sammen med min søskende og min mor. Det kæmpe lokum midt på torvet, det blev sgu fjernet, og der kom jord ovenpå. Der kom blev sat en platform op, hvor et orkester skulle sidde og spille. Der bliver plantet tusinder af roser på det, der hedder Rådhuspladsen. Man tømmer forretningerne og sætter smukt tøj i den, smoking og balkjole og jeg ved ikke hvad. Og vi fik lejrpenge, og så fik vi en bankbog. Og til den lejlighed var der indkøbt legetøj til os børn. Det var en utrolig oplevelse. Der blev lavet et udendørs brusebad, en sandkasse, et legehus, hvor der var trægyngeheste og trælegetøj. Det var splintrende nyt, og det var kommet fra Tyskland. Og når kommissionen var rejst hjem dagen efter, så blev det låst inde, og fik aldrig nogensinde lov til at lege med det mere. Man har bygget nogle specielle barakker, hvor man har 2-etages køjer inde. I hver afdeling er der bord og bænke, og ja, det ser jo utrolig pænt ud. Og så fordi de skulle komme til Rathausgasse, så lå fru Lustig, som var vores meget, meget gode ven. Så lå jeg med fru Lustig og skurede det fortov, som de skulle stå på, med neglebørste. Og lige så snart vi var færdige med et stykke, så den tyske soldat, der stod og holdt vagt, så gik han lige ud på vejbanen, der var mudder, trådte op på det igen, og så begyndte forfra igen. Og det synes han var utrolig morsomt. I forbindelse med forskønnelsesprocessen havde jeg ikke nogen rolle. Jeg holdt mig i baggrunden. Og Walter sagde også, at jeg skulle ikke begynde at blande dig i. For jeg sagde, at jeg vil ikke have noget med det at gøre, så det skal du heller ikke. Han syntes, det var det rene fupnummer og svindel. Med at de pudsede hele Theresienstadt op på den måde, det kunne han jo se. Det havde ikke noget med virkeligheden at gøre. Det hele skulle være normalt, inden de kom, så folk havde vendt sig til det, at der var fodbold, der var alt muligt. Folk gik rundt på torvet, som om, at nu skulle de ud og sidde på en bænk og have det rart og få en kop kaffe på uden for en café og sådan noget. Altså, det var jo helt abnormt, det der. De fik lov til at være i lejren, i ghettoen, i 8 timer. Så kommer de besøgende ned gennem lejren og hen dertil, hvor danskerne er. Og alle er forsvundet. Der er ingen at se. Der var fuldstændig mennesketomt. Og vi havde lige stået og leget, eller hvad vi nu gjorde. De børn, jeg legede med, var forsvundet. Min far havde sagt, du skal ikke være bange for dem. De gør der ikke noget.
obersturmfyr Ram, han kaldte på mig. Det var den øverste ledelse for lejren. Han spurgte mig, har du fået pakker? Har du fået en pakke? Så sagde jeg, ja, sagde jeg så. Og så siger han, har du så også fået en stor pølse? Så sagde jeg, nej, sådan en pølse. Han var lige ved at skælde mig ud, men så tog han ikke, begyndte han at grine og sige noget til dem, for at sige, han er jo sjov. De gik og grinte. Men alle dem, der var forsvundet, de stod gemte sig, og så kom de frem, og så sagde de til mig, hvad sagde du, siden de grinte sådan? Og det viser jo, at min far havde jo ret. Jeg skulle ikke være bange. Hvis man var bange, så skete der ikke noget. Og så gik de rundt i byen. Det gik ret hurtigt, synes jeg selv. For jeg så lige nogle glimt af dem hister her. Og så skulle de tilbage og spise frokost. Og den dag, der fik vi steg, og for det ikke skulle være løgn, så fik vi også salat og gurker til. Men vi snakkede jo om, at man ikke kunne få nogen til at få sagt et eller andet, fup eller sådan et eller andet. Men det turde man ikke. Det turde man jo ikke. Efter at de var rejst hjem, så var det meget rørende for os at få at vide, at vores rabbiner havde fået at vide, at man havde bedt for os i det danske kirke, og at kong Christian den 10. sendte en hilsen. Og det græd man over, at kongen havde sendt en hilsen til os, der var i Theresienstadt. Det var man meget rørt over.